har vi så vores hems deroppe, og selvom at Thomas er normalt sover derinde, så er jeg i sommermånederne, så ender vi med at være deroppe, fordi solen står op, og der er så smukt. Ikke? Nå, så ligger I der? Ja, så ligger vi deroppe. Jeg er nødt til det. Ja, det må du lige gå op og kigge. Nå ja, det kan jeg godt se. Det er sådan rigtig elskovsrede heroppe. Det ser ret hyggeligt ud. Har du pejset nu ved en lejlighed? Nej, nej. Så det er det er mere end et hus. Ja, præcis. Ja, så er det godt, jeg tændte op. Ja, jamen, det var nok meget godt, ja. Det er mere end et hus. De gamle lejligheder, de har jo køkkenet helt nede for enden af gangen. Og det er det også her. Okay. Ja, champagne står klar til underskriften. Ja, det er det. Jeg er nu kommet ind til Gammel Strand, lige over for Thorvaldsens Museum, hvor jeg skal vise en lejlighed heroppe på tredje sal til Henrik Krogh og hans kæreste Ida. Det er nu kun Henrik, der skal bo her, så opgaven med hans kæreste Ida, det er at få hende til at få ham til at kunne lide den. Jeg ved jo, at Henrik Krogh har et coachingfirma, og han gerne vil arbejde hjemmefra. Vi har haft nogle vanskelige år, men markedet nu er bedre, end det har været nok i efterhånden et par år. Og det skyldes, at der er efterhånden, priserne har sat sig på den hylde, de skal være. Og renten nu er blevet historisk lav.